Hej Leif, smil! Jeg skal bare kunne ramme et eller andet. Så her er Café Leo, og det er mig. Vi kommer ind i Café Leo. Det må jeg godt se. Aha. Nå, det kan man vel næsten hjemme. Nå, fordi jeg spiller jo håndboldlinjen. Jeg spiller så også fodboldlinjen. Og det var så, jeg var så nødt til at svare baneholdet op, og jeg sov selv på det. Så Café Leo er klar til at modtage aftensgæster. Skal du gå ud og køre ting med det? Det er også kommet ud. Ja, men det gør det også i dag. Ja, okay, fordi jeg tænker, jeg har også nogle små børn, som er blevet skolet. Det er noget, jeg træner ud. Det gør det jo. Den ene år, det er det sådan. Men hvis man skal have det, så skal man jo også hjælpe dig også. Jo, jeg starter i Brøndby,